Godmorgen. Sådan. Godmorgen Vi har fået en derhjemme. baby. Ja. Sådan. Tusind tak. Hej. Sådan. Velkommen til Sommer Summarum. Velkommen til Savnlandet her i Lejre, som vi sender fra næst sidste dag. Vi har været på en kæmpe tidsrejse, og du har næsten været med. Det er den sødeste baby, det her. Som er så tidligt op og ser Sommer Summarum. Sådan. Ja, Hvor er og det der hyggeligt. smiler det hele, men det er fantastisk. Det er fantastisk. Og i dag, der er det rent faktisk jagtdag. Det er rigtigt, Bubber. Det handler jo om liv og død i dag.